seere, lytter. Velkommen til jer alle sammen til vores pressemøde her i dag. Vi har fået 5 resultater fra prøverne. Der blev bekræftet, at der var en, der var blevet smittet med corona. Og vedkommende befinder sig også her i Nuuk og er i karantæne i hjemmet. Så det vil sige, at der er 3 personer, der er blevet smittet med corona i dag, men de befinder sig alle 3 i hjemmet og er isoleret. Og derfor giver jeg videre ordet til embedslægen, således han kan uddybe det nærmere. Værsgo. Tak for det. Ja, som nævnt, så er der dukket et enkelt nyt tilfælde op. Det var ganske forventet, fordi det er et tilfælde, som er blevet smittet af en af dem, vi kendte i forvejen. Det er der ikke noget overraskende i, det måtte vi forvente, og vedkommende var i forvejen sat i isolation. Det har noget praktisk betydning i selvstyret, fordi vi så har måtte lave nogle særlige begrænsninger, hvilket betyder, at jeg blandt andet fortsat sidder herovre i landslægeembedet. Vi har taget rigtig mange prøver. Vi har taget nu 265 tests her i hele landet. Der er en hel del af dem, vi afventer, som vi får i morgen, som har været taget her i løbet af mandagen. Så status er stadigvæk, at vi nu har 5 positive her i Nuuk. Så vores strategi, den virker. Jeg er også blevet spurgt, hvor vi er på vej hen med den her strategi, ved at vi prøver at forhindre, at smitten den spreder sig i Grønland. Fordi mange siger, ja, den kommer jo nok alligevel. Det er også muligt. Det er meget vanskeligt at sige, hvordan det hele udvikler sig i verden ude omkring os. Men alligevel er det afgørende for os lige nu, at vi udskyder tingene mest muligt her i landet. Hvis vi får rigtig mange alvorligt syge, samtidig med, at der er rigtig mange alvorlige syge i Danmark, så er vores mulighed for bistand meget dårlig. Og så får vi udfordringer. Så jo længere hen mod sommeren vi kan skubbe det her i landet, jo bedre er vi stillet. Så derfor kører vi meget hårdt på med fortsat at inddæmme smitten i Grønland, prøve at begrænse den her til Nuuk. Skulle den opstå ude på kysten, så prøver vi at afgrænse den til den by eller den bygd, den måtte opstå i ude på kysten. På den måde kan vi sikre, at vi alle sammen kommer godt igennem det her. Tak. Vi siger tak til Henrik, landslægen, og så giver jeg ordet videre til Bjørn Bay, politimesteren. Værsgo. Og det er så en politienhed inde på selve politistationen, der står for efterforskningen. Jeg får at vide, at jeg skal starte forfra. Politimæssigt er der ikke ret meget nyt i forbindelse med den udmelding, der er kommet i dag. Den borger, der er blevet smittet, var en, som sundhedsvæsenet og vi i forvejen var opmærksomme på. Og derfor så har det ikke krævet en større indsats rent opsporingsmæssigt.
Men politiet fortsætter det koordinerende arbejde i sekretariatet sammen med en masse dygtige medarbejdere fra offentlige myndigheder og private organisationer, der 24 timer i døgnet følger situationen tæt. Tak. Vi siger tak til politimesteren Børn Bay. Så Henriks budskaber vil jeg gerne lige gentage. Her i vores land går meget langsomt, og spredningen af smitten går meget langsomt, og vi kan følge med endnu. Så det vil sige, at der er 3, der er isoleret i hjemmet på nuværende, og som vi har forventet, så er selve smitten foregår inden for de karantæneramte. Så derfor er det meget vigtigt, at vi alle sammen skal følge nøje af de henstillinger, som myndighederne har meldt ud. Og vi bliver ikke trætte af at gentage dem hele tiden. At WHO's anbefalinger, det med, at hvad hygiejne angår, at vi skal hente hænderne tit, og hvis vi skal nyse eller hoste, så hoste ned i albuen, at det ikke skal holde afstand med 2 meters mellemrum, og at vi i hjemmet skal blive hjemme i hjemmet, hvis vi er syge. Vi skal ikke gå på arbejdet og blive hjemme i hjemme. Og hvis så frem vi er blevet smittet af corona, så skal vi ringe til sundhedsvæsenet her i Nuuk. Er vi blevet påbudt at blive i Nuuk og ikke må sejle rundt til andre byer eller bygder. Og her i Nuuk må man kun være forsamlet af 10 personer. Forretninger, de fleste af dem er blevet lukket. Hvis vi skal køre med bus, så skal vi være sikre på at have et sideplads. Og når vi tænker på de andre byer i kysten, så besejlingen mellem fra by til by eller fra by til bygder, det har vi på det strengeste frarådet, så vidt muligt. Og der må heller ikke være en forsamling over 100 personer. Det skal man holde nøje øje med, og værtshuset og andre offentlige, som har fået et godkendelse fra brandvæsenets side om sikkerhedsanliggender. Det skal man følge på det strengeste. Og jeg ved godt, at der er mange her i landet, som følger disse henstillinger fra det offentlige, og det siger vi mange tusind tak for fra vores side. Og derved er vi med til at holde smitten nede fra vores venner og medborgere og sårbare og ældre.
Og med disse ord siger jeg tak, at så giver jeg ordet videre til journalisterne, hvis de har spørgsmål. Fra KNR, Naja, med hensyn til det, der er blevet konstateret en smitte i dag, kan I sige, hvor vedkommende kommer fra, når man tænker på hendes omgivelser eller hans omgivelser. Det kan landslægen Henrik svare på. Værsgo. Ja, som jeg nævnte før, så var vi godt klar over, at vedkommende var i risiko for at blive smittet, fordi et familiemedlem allerede var smittet. Og derfor har vi heldigvis i den her sag på et meget tidligt tidspunkt fået undersøgt alle kontakter og fået kontakt til dem alle sammen og sikret, at alle er orienteret om den risiko, de har været i. Så vi har i den her sag rigtig godt styr på det. Jeg vil gerne spørge dig, Kim, med hensyn til de midler, der er sat af hjælpeforanstaltninger, altså hjælpepakkerne, hvor vil man hente dem fra? På nuværende er det naalakkersuisut for finanser, der holdt pressemøde i søndags, og der blev udmeldt klart om, at der er udvalg for finanser, der er udarbejdet denne hjælpepakke, så jeg regner med, at hjælpepakkerne, de forskellige ting, hvad det er blevet beregnet til, at det har været arbejdet igennem det hele. Og så det er tilgængeligt enten et dag eller i morgen. Når vi tænker på hjælpepakkerne, vil det så være sådan, at man vil give noget af midlerne til fiskerne. Der er forskellige betingelser, som blev lavet mandags, hvor det kom på hjemmesiden, hvor man kunne søge om midlerne i hjælpepakken, og hvordan man kunne gøre det. Der er klare retningslinjer for, hvordan de kan gøres. Tak. I lige måde. Merete Lindstrøm fra Samitiaq AG. Hvordan ser det ud med at få test ud af landet i dag i forhold til vejret, som er sådan lidt voldsomt? Kunne det lade sig gøre i dag? På nuværende tidspunkt. Vores omgivelse her i landet er sådan, at vi tilpasser os til naturens kræfter. Og derfor er jeg ikke i tvivl om, at landslægen ikke kunne give et svar på det lige nu, for vi har brugt ret hurtige lukninger ved behov. Okay. I går meldte Danmark ud, at de forlænger deres tiltag helt frem til den 13. august. Er I begyndt at kigge på tidshorisonten her i landet endnu? Altså, her kan jeg sige, at vi vurderer fra dag til dag. Det er forskellige værktøjer, der er til brug, som bliver vurderet fra dag til dag. Og så vil jeg ønske, at Bjørn han kan lige komme med en uddybning vedrørende, hvilke
retningslinjer, Epidemikommissionen har. Tiltag. Vi har jo indtil videre fastsat for eksempel udrejseforbuddet af Nuuk til den 8. og altså den 8. april, og vi ved så nok et par dage inden da, hvad vi skal gøre i længden. Jeg har så lige fået at vide her, at det første jeg sagde, det var røget ud, og det var egentlig blot, at jeg tror, at der var tale om en fortalelse, da man sagde, at man i Danmark havde forlænget de forskellige vilkår til den 13. august. Det er den 13. april i Danmark. Tak. Ja. En del tekniske problemer, fordi Bjørn Bay, han ser en lille rum ved siden af, og Henrik befinder sig i et hus længere henne, og vi er her i lokalet. Og nogle gange, at også tolkningen, så der er lidt forsinkelser imellem. Det håber jeg, at I har forståelse for det, så til tider venter jeg lidt på, for jeg kan se tolken, og de andre kan ikke høre, om tolken er færdig eller ej. Tak. Ja, tak for rettelsen, Bjørn. Det var selvfølgelig den 13. april. Så tænker jeg i forhold til det lovmæssige i de her anbefalinger og regler, der bliver lavet, er I begyndt at overveje at indkalde Inatsisartut for ligesom også at kunne gå ind lovmæssigt og give mulighed for at lave de tiltag, der bliver lavet, eller er det ikke nødvendigt endnu? Ja. At Inatsisartut, formandskabet, vi har sendt et brev til dem, at skal udfinde en mulighed for at blive indkaldt, om således at vi også prøver at efterløse, om der kan gives mulighed for, at de 16 medlemmerne, man skal være for at lave en ændring på lovgivningen, kan lade sig gøre. Tak. Lige måde. Er der andre? Der ikke er andre, så siger vi tak for pressemødet i dag. Og vil jeg gerne sige derudover, at de skal passe på jer selv og følge nøje de retningslinjer, som det offentlige har meldt ud. Det er derfor, at de følger dem, at det er derfor, at der kun er 60 smitte her i Nuuk, og det ikke er sket en spredning af smitten. De må vel sige tak til jer alle sammen, fordi I følger retningslinjerne fra det offentlige, og vores medarbejdere, der arbejder dag og nat, og det, der er medlemmer i Epidemikommissionen og beredskabsholdet og andre medarbejdere på kysten og her i Nuuk, vil vi også gerne sige tusind tak til jer. Pas godt på jer selv. Vi har brug for jer alle sammen. Tak.